Goddag og velkommen til nyhederne. I dag er vi på besøg hos familien Hansen, og vi skal se, om de kan tale ordentligt. Se med her. Jeg synes, vi skal se topmodel. Net, et svin, det gider sgu ikke at se. Hold dog kæft, det er mig, der bestemmer. Net, din luder, mand, det er mig, der er den ældste. Din klappe lort! Skal ud af min sofa. Ah, det gjorde de ikke så godt. Men vi prøver lige at tage den en gang til, hvor de taler lidt. Kan vi ikke se topmodel? Jo, det kan vi da godt se. Yeah! Kan vi så ikke se, når jeg gerne vil se bagefter et actionprogram? Jo, det kan vi da godt. Det der, det er ægte søskenkærlighed. Tal ordentligt, det koster ikke noget.